Jeg står her med en golden retriever, og jeg kommer ind i haven. Og jeg har lige fået Herman. Og nu vil jeg gerne vise jer, hvordan I ikke skal gøre. Og der er rigtig, rigtig mange, der har spurgt mig, hvorfor gør du, som du gør? Og hvad gør du som det allerførste? Og hvorfor gør du ikke det der? Og hvorfor gør du ikke sådan? Og hvorfor gør du ikke sådan? Det her, det er simpelthen at gå for hurtigt frem. Nu kan I så prøve at se, hvad vores hunde de siger. De siger ingenting. De er der jo egentlig bare og går og søger en godbid i ny og næ, og det er jo fint. Men prøv lige at se Herman her. Han pisker rundt. Han er her simpelthen i 48 timer, fordi det er, han trækker som ondt år. Men hvis jeg står med ham sådan her, og egentlig bare skal til at lære ham de her 6-7-8 ting, som jeg gerne vil lære ham. Det kan jeg ikke. Det har jeg ikke en kinamand chance for. Prøv at se her, hvordan det foregår. I spørger mig hele tiden. Hvorfor gør du, som du gør? Hvad er det for nogle alternativer, du laver? Hvorfor gør du det? Det kan I jo se inde på vores VIP. Men I kan godt se det her. Det kan jeg jo ikke bruge til noget. Der er ikke ro på ham. Der er ikke, han farer rundt som en skoldet skid. Og det er det her, han kan. Fordi han er egentlig bare uhøflig. Han er ikke sur på hunden. Men I kan se vores. De er egentlig ligeglade. De er der bare og søger lidt godbider. Men lad nu være at starte sådan her. Jeg ved godt, jeg har lavet masser af videoer af, hvor I ser, jeg står sådan her. Men der har jeg jo lært hunden alle mulige andre ting først. Jeg har jo ikke en kinamand chance for nu at stå og lave target med ham. Stå og lave kontaktøvelser. Stå og lave hans navn. At han skal gå pænt. Eller lave den her med. Og den har jeg jo ikke lavet nu med target. Hvor jeg egentlig går væk fra ham. Han skal trykke på hånden her. Du ved, prøv at se. Han er hammer ligeglad. Så derfor er det her altså ikke måden, I skal gøre det på. Og hvorfor er han sådan, som han er? Kan man sige. Det er han, fordi, nu går jeg lige lidt væk her, i håb om, han kommer herhen. Det gjorde han så. Hvorfor er han sådan her? Hvorfor er han sådan? Prøv at komme herop, kamera. Hvorfor er han sådan? Pind og bold. Jamen, han elsker pind og bold. Nej, de ved ikke bedre. Du har ikke vist dem andet. Du har ikke vist dem, at man skal bruge hjernen, næsen og øjnene. Du har vist dem, at du bare kastede en bold. Nøj, se min hund, den hygger sig, den lover med halen, den løber efter den, den hopper og danser, smider den op i luften, og nogle gange kommer han hen til mig med den. Det er jordens dårligste leg i hele verden. Det er ustruktureret. Du giver din hund ecstasy hver evig eneste dag, hver gang du kaster en bold. Lad nu være med det. Og ja, det her, det er sgu en skæld ud. Nu stopper I sgu. Jeg gider simpelthen ikke mere. Nu er det slut med al jeres pind og bold. Jeg kommer langt længere med alle de hunde. 2 sekunder. Jeg kommer langt længere med alle de hunde, som der ikke har været pind og bold på. Fordi de hunde, dem kan du få ned i en ro meget, meget hurtigere end det her. Jeg har kun 48 timer til det her, så lad os nu se, om ikke det også lykkes for mig alligevel. Det her, det er bare en video om, alle. Det her, det er en video om, hvordan I ikke skal gøre det. Og ikke, hvordan I skal gøre det. Så det, jeg vil gøre lige om lidt, det er, at jeg vil sætte ham ind igen, Herman. Kom, Herman. Nå, jeg skal lige tisse. Sådan der. Det jeg vil gøre, det er, at jeg vil sætte ham ind igen. For jeg kan godt se, det her, det kommer jeg jo ingen vejen med. Overhovedet ikke, så derfor starter jeg ikke sådan her. Det her, prøv lige at se her, hvordan han står. Prøv at se. Det er helt, han skal bare, det går jo ikke. Så jeg sætter ham ind igen. Flytter de her 4-5 hunde. Og så starter jeg forfra. Det er sådan, man starter. Og så lærer jeg ham de her ting, som I kan se inde på VIP'en. Med target, med at det kan betale sig at følge min hånd. Det kan betale sig at gå pænt og ordentligt. Og alle de her ting. Så lur mig. Så putter jeg hunden på bagefter. Og det gør jeg i morgen allerede. Så prøv at følge med. Så skal jeg vise jer, hvordan at jeg så gør, når jeg ikke skal gøre det her. Herman, kom.